Danske forskere har gennem århundreder været optaget af store videnskabelige udfordringer. Forskere som Niels Bohr, August Krogh, H.C. Ørsted og Inge Lehmann har gjort opdagelser, der stadig præger videnskaben i dag. Deres undren og nysgerrighed var udgangspunktet og drivkraften bag deres nyskabende erkendelser. Ja, det er ikke let at sige, hvor min interesse for naturvidenskab den stammer fra. Jeg er vokset op i et hjem med et rigt åndeligt liv, hvor det var almindeligt med videnskabelige diskussioner. Første gang jeg hørte professor Christian Bohr forelæse i fysiologi, så slog det mig, at den slags arbejde tiltalte mig mere end noget andet. På den seismiske afdeling i København var det mit job at bevare instrumenternes rette indstilling. Jeg måtte gerne udføre videnskabeligt arbejde, når jeg havde tid til overs. Men det var ikke en pligt, og jeg blev ikke opfordret til det. Mange havde ledt efter den magnetiske virkning i samme retning som den elektriske strøm. Men jeg antog, at magnetismen måske kunne stråle ud til siderne. Lidt ligesom et lys fra en lyskilde. Jeg studerede utallige seismogrammer, og jeg opdagede nogle uforklarlige ting. Ankomsttiderne for p-bølgerne stemte simpelthen ikke overens med teorien om, at jorden kun har 2 lag. Når man brugte min forklaringsmodel med en fast indre kerne, så passede p-bølgernes ankomsttider